Hvordan er det at fiske og svømmedykke fra Grenaa sandstrand midt på Djursland ud mod Kattegat? Jamen, at fiske er ikke godt. Det er en sandstrand, og man skal kaste for langt ud for at fange noget. Men svømmedyk, det er en anden sag. Jeg har gjort nogle gange, hvis man svømmer ud forbi badegæsterne, så er det en skrubbe sikker strand. Nogle gange også en tunge sikker strand, men ikke i år. Og nogle gange desværre også en fjæsingssikker strand ude på over 2 meters dybde. Desværre fordi det er en fisk, man skal holde sig langt fra, fordi den har flere giftpigge, som ikke er for sjov. Men Grenaa sandstrand, man kan vist roligt sige, at det ikke er et sted, det er fornuftigt at fiske. Fiske nordfor, hvor der er en 20-25 km god stenkyst med alle mulige steder med godt fiskevand, eller fisk syd for den her 5 km lange strand, hvor der ligeledes er alle mulige gode og særdeles gode fiskesteder på Senstranden. Men det, der er det sjove ved Grenaa sandstrand, det er, at hvis man er her med familien for at bade og gerne vil fange aftensmaden, så er det ikke det værste sted at befinde sig. Vi har retning stik øst den vej, og den vej ud har vi stranden og Grenaa by oppe i det fjerne. Og den modsatte vej, hvis vi panorerer den vej, Sverige er over på den anden side, så er der også fin sandstrand, faktisk kåret som en af landets bedste i 2006. Fik en anden plads i en kåring. 5 kilometer sandstrand, der er beskyttet for vestenvinden. Dermed mange gode badedage. Men det springende punkt er, kan man finde aftensmaden derude, hvis man svømmer ud forbi badezonen. Det plejer man at kunne, men lad os prøve at se, hvordan det er i dag, den 28. august 2014, sidst på sommersæsonen. Hvordan er det at svømmedykke herude? Fin strand, fint klart vand. Mange gode minder herfra. Jeg så en tunge i starten helt ind under land. Og ellers kan man forsyne sin storfamilie herfra. Og både rødspætter og skrubber. Jeg går i retning mod nord nu. Op mod Grenaa by, der ligger en 1,5 kilometer op. Det er allersidst på sæsonen, så der er god plads her, men der bliver aldrig overfyldt. Katholm Strandvej går 75 meter op på den anden side af klitten, så det er meget let adgangsforhold til Grenaa Strand. Men et herligt dyk, det må man sige, og interessant. Og skuffe forhandler spyder, harpuner og sådan noget med, at det faktisk ikke er nødvendigt her, hvis det er aftensmaden, man er ude efter i form af fladfisk. Så med henblik på en klassificering svømmedykkemæssigt, altså så er det jo i A-kategorien, fordi at det er på Djurslands 50 km lange østkyst, hvor det hele mere eller mindre er født ind i dag. Det er en strømrig, dejlig kyst direkte ud til Kattegat. Djursland rager ud i Kattegat fra Jylland, og det er notorisk godt fiskevand. Det er så spørgsmålet, om man vil give det et A plus eller bare et A. Der var jo
rigeligt med liv derude. Jeg kan sige, der er ingen sletvarer og pikvarer nu, det er der nok nogle gange. Jeg så nogle enorme aftryk, hvor der havde ligget fladfisk, som enten kunne have været meget store skrubber eller rødspætter, eller også pikvarer og sletvarer. Men altså, jeg har egentlig lyst til at give stranden et A+, fordi der var så meget liv derude. Fiskemæssigt, der kommer jeg til at sige, at det er nul og niks, eller at det ikke er godt, og det er altså med nogle forbehold. Jeg har svømmet her sådan en sensommer, hvor der lige pludselig var nogle havørreder, der svømmede på indersiden. Og det hænger sikkert sammen med, at den væsentligste havørredå, Grenaaen, der afvander Kolindsundå-systemet, løber ud lige 1 kilometers penge op, så havørreden trækker langs med kysten. Det er nok mere klogt at sige, at det er ikke en strand, der bliver fisket fra særlig meget. Det er måske forkert. Pollerev ligger lige heroppe 1 kilometers penge op, og der er et stenrev, der går helt ind. Altså det handler vel også om, at der er så mange andre steder at fiske med stang. Så hvorfor gøre det her? Men altså, der vil helt klart være hornfisk og makrel, der kommer forbi her. Så man kunne se, var der også yngel som fødeemner for de her fisk. Så det er nok mest korrekt at sige, at der er ikke tradition for fiske fra kysten her. Så en super skøn og bred strand med en dejlig klitrække bagved, og man kan ligge og sole sig, hvis det er sådan, at det er for koldt på stranden. Det bliver så aldrig middelhavshet her, som hvis man tager sydpå. Og i forhold til Vesterhavet er der den enorm fordel, at man er i læ for vestenvinden, så alle de dage, hvor vinden kommer fra vest, jamen der er der fin læ her stille vand. Det betyder faktisk rigtig meget svømmedykkemæssigt, fordi at hvis der er pålandsvind, så kværner vandet ind på stranden, hvor alt hvad der er tang og sådan noget bliver slået i stykker, og så roterer det ud igen. Og så laver det sådan et lag af uklart vand, der gør, at man ikke kan se ordentligt ned på bunden, når man svømmer i en 3-4 meters over en 3-4 meter vand, og dermed kan man ikke se fisken. Så cueet, det er virkelig at gå efter de dage, hvor der er fralandsvind. Og der er det så fordelen med det her område, der altid vil være nogle kyster på den her halvø med en masse viger og bugter i Djurslandet, hvor man kan finde fralandsvind, uden at man skal ud og køre mere end en halv time, 3 kvarter. Så tak til Grenaa Strand for et interessant kig på bundlivet.